Okay. Hej alien. Hej mand. Nu vil jeg fortælle dig noget om innovations livscyklus. Det er vigtigt at forstå, at der er to forskellige former for innovation, når man snakker om innovations livscyklus, og det er produktinnovationer og procesinnovationer. Okay. Der er 3 faser, man skal tage højde for, eller man skal forstå. Og de faser er ustabil, overgang og specifik. For produktinnovationer er den første fase at udforske produktet og finde ud af, hvor stor usikkerheden er og hvor fleksibel den er. Og der er innovationsaktiviteterne meget høje, som man kan se, og i de 2 næste kommende faser for produktinnovation er vægten i innovationsaktiviteter meget lavere. Og for eksempel en procesinnovation, den er meget lav i starten, altså der er ikke så meget udforskning og usikkerhed og fleksibilitet i den, altså aktiviteter, men den vokser så over i fase 2 i en overgang. Jamen jeg forstår det ikke helt. Det gør jeg heller ikke.